Rigtig hjertelig velkommen til pressemødet på Dansk Melodifabrik 2018. Vi har glædet os rigtig, rigtig meget til at kunne præsentere sangskriver og artister for jer i dag. Og jeg kan love jer, at i år har vi de skarpeste sangskriver med overhovedet. Jeg er rigtig, rigtig glad for de 10 sange, som er blevet valgt ud. Det er jeg, fordi at de er super fede, og de er meget, meget, meget forskellige. Jeg vil sige, at det er nok et af de år, hvor der er mest forskellighed i sangene, og det kan I komme til at høre, når de bliver udgivet den 5. februar. Så I kommer altså ikke til at høre dem i dag, desværre. Nogle af de 10 solister, som er med i år, der er nogle genganger med, som vi skal sige velkommen til. Og så er der nogle helt nye, og fælles for de 10 er, at vi virkelig har været grundige og været sikret os, at de er de perfekte lige præcis til den sang. Og igen i år, der vil hele showet sangmæssigt være uden autotune, og det siger jo også, det giver jo også, man kan sige, et vis krav til vores solister. Og det kan de alle sammen til fra mure for igennem. Vi har en blanding af super erfarne artister, og så har vi også godt talent. Og det er super fedt, at Melodifabrik kan det, både de etablerede og dem, som der ikke er super kendte endnu. Solisterne vil lige om lidt blive præsenteret i den rækkefølge, som de skal optræde i showet, så det er også værd at mærke. Og så kan man jo sige om de her 10 sange, at det, der har været ambitionen, har været at komme højt op i Eurovision Song Contest. Sidste år, der havde vi en ambition om, at vi ville tilbage i finalen. Det lykkes. Nu har vi en ambition om, at det at være i finalen, det er ikke nok. Vi vil være med i top 10. Og jeg er sikker på, at det nok skal lykkes med en af de her 10 sange, når det nu er, at vi har fundet vinder i Aalborg. Og hvad er det så, det kan det her skønne danske Melodifabrik? Jamen, det kan jo samle danskerne på tværs af generationer. Og det gør det virkelig, det kan vi se. Og vi kan se, at rundt omkring i Danmark, når vi afholder det, at der bliver holdt fester, folk er sammen, og de snakker, og de stemmer. Og der er selvfølgelig også et kæmpe fest i salen i Aalborg. Showet er det ældste tv-show, det har været på i 60 år, med lidt pauser. Så det er det ældste tv-show, som der stadigvæk bliver vist i Danmark. Og det synes jeg faktisk er super, super fedt, og jeg håber, at vi bliver ved med at kunne vise det de næste 60 år, og forhåbentlig også mere end det. I år, der har vi fokus på to ting, kan man sige. Vi har et tema udover selvfølgelig, at vi skal have fundet vinder, når vi har 10 skønne sange. Men vi vil have fokus på den europæiske historie og Melodifabrik-historien. Og så har vores direktion været inde og kigge på, om der er nogle sammenhænge i blandt den europæiske historie og Melodifabrik-historien. Og det kan jeg love for, det er, og det er ret sjovt og ret tankevækkende i virkeligheden, hvordan de to ting har spillet ind på hinanden. Vi skal til Aalborg. Det er 7. gang, vi skal det. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Og jeg ved, at der kommer til at ske en masse ting rundt omkring i Nordjylland, som nordjyllanderne forhåbentligvis kommer til at få rigtig meget glæde af. Jeg glæder mig selv til at deltage meget af det. Men jeg ved ikke så meget om det, det ved Nikolaj Holm. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Du er der. Velkommen til. Og du vil fortælle lidt mere om alt, hvad der kommer til at ske i Aalborg. Så velkommen til. I Danmarks tredje største kommune, der kan vi noget helt specielt. Som Jan siger, så er det 7. gang, at vi arrangerer Melodifabrik i byen, der er kendt for sit omfattende kulturliv. I Aalborg Kongres og Kulturcenter, hvor jeg er direktør, har vi denne i år samlet Aalborg om en stor fest. Vi sætter festlige Grand Prix-busser rundt i byen. Vi pynter gaderne. Ja, og når vi så snakker gaderne, så er der selvfølgelig en kæmpe stor fest i Jomfru Ane Gade mere end en gang. I fredag satte vi en stor nedtællingsur op, så vi tæller ned til dagene, hvor vi har med vinder. I Aalborg er vi klar til at vise resten af Danmark, hvordan man i fællesskab skaber rigtig lykkelig Grand Prix-stemning. Og for blot at nævne nogle af aktiviteterne, kan jeg sige, at på fredag holder vi en stor fest for alle skoleelever i Aalborg Øst, som er et fantastisk område i Aalborg, der virkelig er gået fra ghetto til et rigtig lækkert udviklingsområde. Vi holder stor fest for de udviklingshemmede og andre med særlige behov,
på det socialøkonomiske Skovgård Hotel. Og så laver vi festligheder for de udsatte i en varmestue for hjemløse. Og det er blot nogle af de mange aktiviteter, vi kommer til at lave. Det gør vi, fordi økonomien er for alle. Som direktør for Aalborg Kongres og Kulturcenter glæder det mig meget at få myndighedsomheden til Aalborg igen. Og jeg glæder mig til, at vi skal vise, hvordan Grand Prix er noget, vi kan lave sammen, og hvordan det netop er for alle. Og så glæder jeg mig til at byde jer alle sammen velkommen i Aalborg, og ønsker selvfølgelig alle vores deltagere held og lykke. Fordi i Aalborg får vi tingene til at ske.